Er det godt arbejde eller hvad? This is cherry with sugar, and I wouldn't advise you to eat this after. Ja, vi står jo her hos Madekspressen i Allingåbro, og spillerne er godt i gang med at lave mad. Altså, hvad forventer du af de her spillere i forhold til at kunne lave mad? Det er jo, de er vant til at være lidt på hjemmebane og lidt på udebane, men her er de jo virkelig på udebane. Vi har gjort det sådan, at der er en præmie til dem, som laver den bedste ret. De skal jo have fire retter. Så der er jo fokus på alle fire retter, og så er der en præmie til alle dem, som vinder for deres ret. Det bliver spændende. Det gør det. Andreas, du ligner en, der har håndteret fisk før. Nej, overhovedet ikke. Jeg aner ikke, hvad jeg rigtig laver, faktisk. Det må jeg ændre mig. Jeg har hørt, der er præmier til det bedste inden for de forskellige retter. Hvad er forventningerne til det her? Napper I pokalen? Med Johnny Thomas på holdet, så tror jeg godt, vi kan vinde. Han virker som en ægte chef, det må jeg sige. Yeah, I think it's going pretty well. Kevin and I have just been cutting oranges and lemons for about an hour now, so... These oranges, what are they for in this meal? Yeah, that's a good question. I'm not really sure. Yeah, just a part of the salad. Mads, skal vi spørge, hvad er det, du har gang i lige nu? Hvad fanden ser du til? Citroner. Fint revet. Hvad skal det udmønte sig i? Det må vi se lidt længere ned i opskriften. Kan du lige gå over og holde øje med Ingehardt? Han har lidt mere at dalle den af. Han står og bare og snakker. Ingehardt, jeg får at vide af Asen, at du bare daller den af herover og står og snakker. jeg holder også styr med vores masse herover, mens han river nogle citroner. Ja. Så jeg tror, jeg har lidt mere et ansvar herover. Det er ordentligt. Ja, Jonas the best. Masterchef. Perfect team for a little bit of experience, a little bit of young hunger. Det er spændende, ja. Hvad er forventningerne til det? Er det noget, du har prøvet før, det her? Det er sådan noget, den har jeg sgu aldrig prøvet før, så det er fint, man lige kan lære noget nyt i dag. Ja. Man kan lave det for konen derhjemme. So I just want you to try it out. Okay, I'll hold your mic. It's a bit hot, so take the spoon. Have you tasted it yourself? Yeah, it's amazing, but I want you to try it out. What would you say? Wow, it's delicious. Randers Cooking Facilities, come to us. Erik, du er lige stødt til her. Er det forstærkning til holdet? Det må man i den grad sige. Ja. Altså, det er i den grad livlinen, der er blevet ringet ind. I går efter førstepladsen, efter den bedste ret. Er det en konkurrence, jeg kommer ind i? Okay, ja, så går vi helt sikkert efter førstepladsen. Jeg er umiddelbart vurderet på mit hold her, så bliver det svært at opnå, men så skal jeg trække tungen læs. Okay. Julie, are you ready? Hvordan var? Jeg kunne se, at I lige smagte på jeres ret der. Hvordan smagte det? Glimrende. Det er en klar vinder. Imponerende. Du kom lige med lidt pif om lidt fløde og lidt salt og peber. Så okay. Det gjorde forskel. Ja, man kan godt se, at han bor alene. Ja. Jeg synes, det går rigtig godt. Ja. Nu er det spændende, om de husker at få det smagt til, eller om de glemmer salt og peber. Det er altid sådan lige lidt spændende. Og lige finishen på alle retterne er jo selvfølgelig også spændende. At det bliver pænt anrettet, og præsentationen af det er jo en stor del af det her.